Okay, Jay Leno. Jay Leno herinde. Det er min have. Prøv at se. Prøv at se. Det er min datter, hun har en flot have. Ja, det er min lille søster. Prøv at se øjne. Hun savler hele vejen her nu. Og hun har en stor... Jeg tror, der er noget i vejen med Aggie. Ej, hvad vil sige for Så er hun sød. no. Hun ligner en alien. Nej, hun ligner en pet shop. Nu skal jeg vise dig, hvad en Det er pet så klamme, de der lange kender. Jeg vise dig, hvad en pet shop er, og hvor er det ligner den.